Så er der altså blevet den tid på måneden igen, fristes man næsten til at sige, hvor vi skal uploade noget Kongerne af Premier League. Vi ligger ude her med en kamp i Carabao Cup'en mod Manchester United udebanen. Kvartfinalen, hvor vi mødte dem godt nok i åndedagsfinalen i virkeligheden også, så vi skal selvfølgelig lige tage lidt hævn her. Jeg kan se, at vi kan deltage i et pressemøde, så før vi overhovedet gør andet, så tænker jeg, at vi lige lægger ud med at gøre det. Første spørgsmål her, det er altså, Loftus-Cheek er meget godt kørende for tiden. Kommer vi til at se mere til ham i dag? Boa, det er et godt spørgsmål, det kan jeg altså ikke svare på endnu. Rotation af nøglen, tag det ikke personligt, ændre taktik. Jeg vil sige, rotation af nøglen. Jeg er opmærksom på alle spillere i truppen og deres ønske om at spille. Loftus-Cheek er nødt til at gribe chancen, hvis han sætter sig på en plads i startopstillingen. Og det er sådan set også true nok. Jeg synes det her med, at, at vi specielt nu her, det program vi kommer til at gå ind i, så er det så vigtigt, at vi roterer rigtig, rigtig meget. Så det er 100% nøglen. Næste spørgsmål det er, I var kun foran med et enkelt mål i den foregående kamp. Når du kigger på det store billede, hvad tænker du så om det mål i lyset af, at Manchester United venter forude? Det ved jeg ikke rigtigt, hvad jeg skal svare til det. Der må vi se, hvad der er af muligheder. Hvordan ser du jeres foregående sejr i lyset af, Manchester United vender forud? Den smalle sejr motiveres. Spillerne skal nok gøre det igen. En sejr er en sejr. Man kan sige, en sejr er en sejr. Et mål er et mål. Vi gør bare det samme mod Manchester United. Det er sådan set også rigtigt nok. Altså, om vi slår et eller andet lille lortehold 1-0, eller om vi slår Manchester United 1-0, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Begge to er en sejr, og begge to kan bruges helt bestemt. Og så har vi det sidste spørgsmål her. Tror du, at Manchester United har nogen som helst chance for at gå videre til næste runde af Carabao Cup? Wow, okay. Meget offensivt spørgsmål her. De har ingen chance. Det bliver et svært opgør, vi vil ikke skuffe fansene. Prøv at overveje bare at sige no chance, og så fik vi bare tæsk eller sådan noget der. Jeg vil sige, vi vil ikke skuffe fansene. Vi vil give vores bedste, vi gør vores bedste for at vise fansene, vi sætter pris på deres støtte. Vi går efter vindkampen, og ja, det er sådan meget, så undgår man lidt, du ved, sådan spørgsmålet. Så ja, jeg føler, det er nok den bedste mulighed at gå med her. Tak, ikke færdig spørgsmål i denne omgang. Super, vi hopper videre. Jeg skal lige sige en ting, inden vi går helt i gang her. Det er altså, jeg har set jeres kommentarer, jeg har også svaret på nogle af dem omkring, om jeg ikke burde sætte, sværhedsgraden op. Fordi det kan godt være, at jeg måske ikke smadrer alle mine modstandere, men basically eneste grund til, at jeg ikke smadrer mine modstandere, fordi jeg ikke finder ud af at score på mine chancer. Når I ser statsen til sidst på kampen, så har jeg haft 8 skud, 8 på mål, og min, eller 8 skud og 3 på mål, fordi jeg kan ikke finde ud af at afslutte. Og så har min modstander haft sådan 1 skud, 1 på mål, max, hvis de overhovedet er heldige. Og det er sådan lidt, sådan skal det heller ikke være, for det kan godt være, at jeg stadig kun vinder kampene 1-0, men jeg bliver ikke udfordret. Jeg bliver kun udfordret af, hvor altså dårlig jeg egentlig selv er til at afslutte. Så jeg tænker, nu har vi godt en kamp her mod United, og det er Carabao Cup'en og sådan noget der, jeg kommer måske til at stille med lidt svagere hold. Så jeg stiller op med holdet, og så prøver jeg at spille på verdensklasse, som er det, jeg normalt spiller på. Men hvis det er for nemt, så sætter jeg den altså op på legendarisk til næste kamp i den her episode her. Så vi kommer lige til at se på det nu igen på verdensklasse, om det stadigvæk er sådan, hvor jeg tænker, okay, vi er nødt til at sætte det op. Hvis jeg er nødt til at sætte det op igen, så sætter jeg den op på legendarisk med det samme lige bagefter. Så ja, nu får vi forhåbentlig løst det problem i hvert fald. Og vores holdopstilling, den kommer til at se sådan her ud. Vi kører altså selvfølgelig som altid Caballero på mål, James, Tomori, Rüdiger og Thesen i forsvaret, så både en Tomori og en Reece James, nogle af de unge spillere, der ikke får lov til at spille så meget, i hvert fald i karrieren her, kommer til at starte inden den her kamp. Vi kører Kante og Kovacic på midtbanen, så har vi altså Jadon Sancho højre midt. Han er sådan, altså der var mange af vores spillere, der var trætte. Jadon Sancho er klart den, der er mest træt, men problemet er ham, jeg har på bænken, Hans Nodøj. Han er også fuldstændig træt, så der er ikke rigtig meget, jeg kan gøre. Jeg overvejede kort, om jeg skulle gå med en 4-1-2-1-2 smal, fordi så kunne jeg bare køre, altså ren midtbanespiller, så kunne jeg have Kai, og jeg kunne have Kovacic, Kante, Jorginho, Gilmore, Loftus-Cheek. Vi har fucking mange midtbanespillere. Mount også for den sags skyld, men vi prøver lige med den her, så må vi se, hvordan det går med Sancho, eller så må jeg selvfølgelig skifte midt under kampen igen. Selvfølgelig som sagt, Sancho højre midt, Pulisic venstre midt, så har vi altså Kai Havertz på offensiv midt, og selvfølgelig Tammy Abraham op foran, fordi Batshuayi også er rimelig træt. Så ja, nok snak. Lad os bare komme i gang med kampen. Så er det Marta med bolden her. Finder Soler. Indlægget der, det er... Oh, what? Den lå godt til Alexis. Hvordan kunne han stå så fri bagerst? Thank fucking god, han ikke kan få noget at hætte til en bold, mand. Okay, det var... Okay, to be fair, det var en svær vinkel. Rammer altså ind lige på, ja, nærmest trekanten der. Heldigvis for os går den altså ikke ind. Godt spillet igen her, Wan-Bissaka indlægget der. Hvorfor er der ikke, hvorfor kommer Caballero ikke ud og tage fat i den der for helvede? Tæt på United kommer foran igen. Tage samlet op her, Kai Havertz. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi lige skal gøre der. Prøv Kai igen. Ej, det er godt lavet det der. Det er faktisk rigtig godt lavet Kai det der. Ikke dårligt lavet Kai ud af ingenting, man. Skaber bare en chance. Fuldstændig på egen hånd og tvinger det her ud i
noget, der lignede en rigtig, rigtig, rigtig god redning, det var det faktisk også, hold kæft, det godt taget, det redder der fair play. Og spørgsmålet, om der ikke bare bliver ført til halvleg, når vi rammer de 2 minutter, og det gør der også halvleg her. Chancer i begge ender, vores, det var måske ikke rigtig en stor chance, det var mere bare et skud fra, der faktisk blev rigtig, rigtig godt. Godt lavet Kai Havertz, og så har United klart haft kampens 2 allerstørste chancer. Første skud på overliggeren, og så nærmest en, hvor, eller et hovedstød på overliggeren, når man vil, stolpen overliggeren. Og så en header, hvor ja, den bliver nærmest reddet på stregen af vores spiller. Jeg føler, jeg har et godt forslag til, hvad der kunne ændre den her kamp her dog, fordi jeg synes, at Kai gør det rigtig, rigtig godt, når han har bolden, men han kan bare ikke skabe noget, når han er så langt tilbage på banen på midtbanen, på offensiv midtbanepladsen. Så jeg tror, det bedste faktisk vil være at smide ham op på angriberen sammen med, nemlig Tammy Abraham. Sæt ham op på den højre angriber, så han kan komme ind og skyde med sin venstre fod. Må vi se, om det er det, der kommer til at ske. Og så kører vi måske ind, fordi det giver os i hvert fald plads til, at vi kan gøre sådan her, skifte Sancho ud, få en Loftus-Cheek ind i stedet for. Jeg tænker så, det bliver en Pulisic på offensiv midtbanen, fordi igen, Sancho han er alt for træt til at spille videre. Prøv at køre sådan her først og fremmest, så må vi se, om der er flere ting, der skal ændres undervejs. Ej, hvor nemt bliver vi lige sat der. Juan Mata egentlig holdt det op. Alt for nemt. Godt blokeret i første omgang. Og i anden omgang, så går bolden lige forbi med skuddet fra Matic. Hvordan kommer Lindgaard til afslutning der? Hvordan fuck kommer han til afslutning der? Vi er næsten nødt til at lave nogle flere udskiftninger. Jeg ved ikke engang, hvad det skal være. Jeg synes, vi bliver fuldstændig domineret. Kan ikke skabe noget som helst overhovedet, men synes næsten, vi burde prøve at smide en Gilmore ind på Amfio midten, bare fordi, at det er lidt noget nyt, noget anderledes, noget ungt. Ja, se hvad han har at byde på. Jeg kan nok ikke nå en chance mere her, der bliver flyttet af lige om lidt. Gør der nok lige her? Nej, vi får lidt. Okay, jeg skulle lige sige, vi får lidt mere tid, så det er lige meget. Matches han stoppede faktisk bolden. Se, det der er sjovt her, det er, jeg ved faktisk ikke om, hvad der sker. Går vi ud i en omkamp? Skal vi forlænget? Skal vi i straffespark? Vi skal i straffespark. Okay. Så i statsene før, United har haft 8 skud, vi har haft 1. Det var lige det, jeg sagde, der skete med. Det var det, jeg sagde, der var omvendt, basically, lige før. Jeg sagde, det var altid også, der havde 8 skud, og modstander, der havde 1. Ja, her var det så åbenbart omvendt. Oh well, vi skal altså til det her. Ja, straffespark, det er godt, der er nogle forfærdelige straffesparkskytter, vi har inden. Hold da kæft, mand. Vores 5. straffesparkskytter er Gilmore, han er simpelthen den 5. højeste. 18-årige Billy Gilmore, der ikke får noget spilletid. Med 55. Ja. Det skal nok blive godt. Først det her, Rashford løber til den, og sætter den i den modsatte side af, hvor Caballero kaster sig til. Alex Telles løber til bolden her, sætter den lige, ja, vi sætter den, okay, den kom lidt længere ud, end jeg havde regnet med der, men fair nok, vi sætter den ind. Caballero står over for Alexis her, vi ved, Caballero kan være god på de straffespark her, det er lige ved, han snupper den der fra Alexis også, desværre sparker han den for langt ud i siden. Tag med Abraham her, vi smækker den sgu bare lige på der, og den har det her desværre læst. Skal redde den her, og det gør vi også, hvor det er vigtigt. Så skal vi score her for at udligne nu. Kai Havertz, prøv at sparke den i midten igen. Og Kai, eller, og det her bliver simpelthen stående igen i midten. What? Igen? Well, vi fuck nu. Vi skal score den her først og fremmest. Kovacic, vi ved, han ikke kan sparke straffespark, og det her tager den der. Hvordan? Fuck, man. Det her. Okay. Altså, okay, jeg vil så sige, det er fortjent nok, okay, skal vi lige hurtigt få den ud af vejen der. Det her med 3 straffesparksredninger bliver stående i midten 2 gange i streg. Hvem gør det? Well, det gør det her, når jeg vælger at sparke i midten. Man skulle nærmest tro, man kunne, det var sådan, man skulle lige nærmest tro, man kunne se, hvor jeg sparkede henne. Det var faktisk vanvittigt, det der, men okay, ikke så meget at gøre ved det. Vi havde én mulighed, som var basically Kai Harris, der skød ud fra United. De havde så rigtig, rigtig mange afslutninger, de kunne bare ikke ramme målet. Så det var lidt sjovt, jeg sad og sagde det her med lige før, at nu prøver vi at se, at fordi når jeg spiller på verdensklasse, så er det altid mig, der har mange skud, og min modstander, der har ingen skud, og det er mig, der ikke kan score, så jeg vinder ikke min kampe. Og nu er det os, der var på den anden side af den, selvom jeg stadigvæk spiller på verdensklasse, så jeg tror måske lige, at det er en god idé, at vi også bare lige i næste kamp, imens jeg tager den igen på verdensklasse, og hvis vi så igen i næste kamp har det samme problem med, at min modstander bare ikke giver noget modstand overhovedet, Så skal jeg nok sætte den op på legendarisk. Men jeg kan mærke, at vi er nødt til at tage endnu en kamp på verdensklasse. Jeg tænker, at vi prøver at stille op til interviewet efter kampen her. Fordi normalt, når jeg gør det, så gør jeg det efter, at vi har vundet en kamp. Og det er bare de samme spørgsmål om og om igen. Men nu har vi faktisk prøvet at tabe en kamp for en gangs skyld. Så det kan være, der bliver nogle anderledes spørgsmål. Det er det, jeg håber på i hvert fald. Vi prøver at hoppe ud i det her. Lad os se.
En nervepirrende kamp i dag mod Manchester United, der endte i straffesparkskonkurrence. Desværre trak Chelsea det korte strå. Hvad tænker du om kampen? Det gør ondt, sådan er fodbold. Det er vores egen skyld. Straffesparks afslører spillerens og holdets indre styrke for det meste. Det gjorde det ikke. Det gjorde det ikke i dag. Det er nødt til at fortælle mine drenge. Vi fortjente noget bedre. Nå, okay. Det var ikke det, jeg mente med straffesparkskonkurrence. Jeg mente med, at vi spillede fucking forfærdeligt, men det kan vi også godt sige, det der. Loftus-Cheek fortsætter sin gode stime. Hvad? Det ved jeg ikke. Hvor tilfreds er han med dagens præstation? Han blev skiftet ind og spillet. Det ved jeg ikke. Fortsæt de gode takter, I guess. Vi har brug for, at Ruben fortsætter sit gode spil. Han spillede godt i dag, men rigtig stjerne spiller godt efter uge. Det kan vi godt sige. Gik efter straffesparkskonkurrencen. Da jeg så, at vi ikke rigtig kunne hamle op med United's pres, så tænkte jeg, okay, hvis vi bare kan gå. Altså igen, jeg vidste jo ikke, om vi kiggede straffesparkskonkurrencen, men det var det, jeg regnede med, at vi gjorde. Hvis vi legit bare kunne have holdt den til der, så kunne alt ske. Så det gjorde vi lidt. Der er jo ikke noget at sige her. Altså, jeg kan jo ikke engang svare direkte på spørgsmålet, men lad os bare sige det her. Selvfølgelig ikke, okay. Så jeg synes, det er det, jeg hader lidt med de her spørgsmål her, fordi jeg bliver stillet, om vi kigger efter. Jeg bliver legit spurgt, om vi kigger efter straffesparkskonkurrencen. Det, jeg kan svare, det er, at vi burde have vundet. Eller nej, undskyld, vi burde have scoret. Vores forsvar fortjener ros. Eller, jeg kan ikke huske, hvad det var. Hvad var det overhovedet ved de to? Altså, igen, jeg kan ikke engang huske, hvad de to. Det passer overhovedet ikke til. Jeg synes, det er faktisk fucking latterligt lavet, men whatever. Vores modsætning er altid at vinde. Det lykkedes ikke denne gang, men sådan, okay, jeg nåede engang at læse det. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Fuck det, vi hopper videre. Fuck det her interview her. Det giver ikke nogen mening. Vi er nødt til at fortsætte de gode takler, som vi altså har vist i ligaen indtil videre mod Everton her på udebane. En kamp, hvor vi også i virkeligheden desværre tabte. Vi fik smæk 3-1. Ikke særlig godt, men hey, igen, vi skal bare have taget haven her, selvom vi ikke fik gjort det mod United lige før, men nu må vi se, om vi kan gøre det mod Everton. Holdstillingen ser således ud her. Vi kører igen med en 4-4-1-1. Jeg tror ikke engang, jeg rigtig ved, hvad den hedder. Jeg tror, den hedder 4-2-3-1 faktisk, men det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Vi har altså Kepa på mål. Trent og AC er tilbage i startopstillingen, og Zuma får lov til at starte over Rüdiger den her gang. Tillis igen ud på venstre bakken, så kører vi Kante Jorginho på defensiv midtbanepladserne. Jorginho, der igen er tilbage i startopstillingen. Sancho Pulisic starter selvfølgelig som altid ude på de to kanter, ligesom de gjorde i sidste kamp også. Og så får vi Mason Mount op på offensiv midten, fordi jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre med Havertz, fordi igen, offensiv midt passede ikke rigtigt til ham. Jeg har heller ikke lyst til at smide ham op på angriberpladsen alene. Så vi prøver lige at give en chance til Mount, se hvad han har at byde på. Så har vi selvfølgelig igen Batshuayi op foran frem for Tammy Abraham, som der stadigvæk bare overhovedet ikke formår at imponere overhovedet. Mason Mount med bolden her. Indlægget. Ja, der ligger sgu faktisk en Batshuayi helt fri og den foran. Det er allerede efter 5 minutter, har vi skabt vores første chance. Noget vi ikke rigtig kunne mod United. Godt spillet det her. Everton. Afslutningen er sted. Det her. Det er lige ved. Det bliver farligt. What? Gik den der lige ind? Nå, okay. Den blev rettet af. Jeg skulle bare stadigvæk. What the fuck, dude? Calvert-Lewin, mine damer og herrer. Ej, det er så okay, det er så meget heldigt rettet af, faktisk, men wow, et mål alligevel, what the fuck? Jeg sidder ikke engang og kommenterer på det, fordi jeg tænker, ja, du får det ikke rigtig noget af det der. Det var Tosun? Det var Tosun. What the fuck, dude? Okay, nice. Det er jo også ret fucking irriterende, at vi spiller på is, fordi bolden er hvid, og jeg kan legit ikke se den overhovedet. Det er virkelig, virkelig, virkelig udfordrende at spille mod. Godt spillet det her. Mason Mount, come on Mount. Sikke en redning af Pickford ellers. For helvede. Tæt på. Jørgens Bak Tjævelsen her, inden der bliver flyttet til halvleg. Vi skal bare lige forsvare den. Please, vi skal ikke komme bag 2-0 ved halvlegen i hvert fald. Det vil være forfærdeligt. Og alligevel så kan vi bare ikke komme af med den bold. Det er så okay. Det er så også ret vildt, de får Jørgens Bakke med, fordi den stod faktisk på 48 minutter. Det synes jeg var lidt voldsomt, men okay, fair nok. 49 minutter scorer de altså til 2-0 her, hvor jeg ved ikke engang, hvad der sker. Jeg kan godt lide, at jeg sidder og siger, at vi burde overveje at sætte sværdsgrænder op, hvilket jeg er enig i, fordi det burde vi gøre efter, hvordan det er gået indtil videre, men så bliver jo 2-0 med Everton her. Like, hvad fuck sker der? Jeg ved i hvert fald én ting. Den her holdopstilling, den fungerer
overhovedet ikke. Prøv altså, jeg synes, vi skal over i en 4-1-2-1-2 smal. Det er det, vi gør. Batshuayi op foran, så smider vi altså. Vi smider en Kai Havertz op foran, det er vi nødt til. Mason Mount har gjort det fint nok på offensiv. Okay, ved du hvad, vi har Sancho, lad os sætte ham op i stedet for. Sorry, Mount. Skal have en Kovacic ind i stedet for, så kører vi sådan her. Kovacic, Jorginho, Kante på midtbanen. Skal nok også lige... Ej, jeg ved ikke, Telles kan nok godt holde ud indtil resten af kampen. Jeg tror, det er sådan her, vi gør det i hvert fald. Og spørgsmålet om vi skal have noget andet taktik også. Det her hurtigt spillerbygning, det fungerer overhovedet ikke. Bare balanceret, stille og roligt, ikke så meget der. Bredden er sådan okay. Spiller i feltet, ja. Sådan, jeg tror, vi kører det sådan her. Og defensivt gerne stå. Jeg vil gerne have, at vi skal gøre lidt mere ved det i hvert fald. Fordi vi står meget afventende for det meste. Synes vi burde enten presse for dårlig berøring, eller så presse efter at have mistet bolden måske. Jeg vil i hvert fald sige presse for dårlig berøring. Det er det, vi prøver at gå med. Bredden her, når vi forsvarer, det er bare sådan her, dybden sådan her. Så ja, så må vi skulle se, hvad vi kan få ud af det. Vi bliver fuldstændig udspillet her. Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. Oh my god, det er tæt på. De gør det til 3-0 level sådan her. Det er tættere på de to, det 3-0, end at vi reducerer her. Altså, for fuck's sake. Batshuayi her skyder på mål, og det er lige ved, den bliver rettet ind i målet næsten. Det ligner det i hvert fald. Bliver den ikke, er vi ikke, om den bliver rettet af? Eller, jo, den gjorde sgu. Det var, ja, og det går ikke. Okay, det fik vi så ikke lov til at se. Det var mærkeligt. Går ikke langt forbi målet i hvert fald. Okay, vi skal lige have et par udskiftninger, eller en enkelt udskiftning, for jeg tror, det er det eneste, vi har tilbage. Det er nok, ja, ved du hvad, vi prøver bare at skulle bare smide en hold sådan noget døj ind. Altså, lad os se, hvad han har at byde på. Wow, en kamp. Jeg har følt, jeg har 5 milliarder ting at sige, og samtidig har jeg ingenting at sige til det, fordi det er fuldstændig forfærdelig præstation, vi sætter ind der. Ja, de scorer de to mål, de gør. Begge to, altså jeg vil sige, begge to mål er fucking bullshit, men det ændrer ikke på, at vi basically ikke skaber noget. Vi fortjener ikke at få noget med fra den her kamp. Jeg synes, vi har en stor chance i kampen her, og det er, vi får ikke lov til at se den. Jeg synes, de her highlights er meget mærkeligt nogle gange. Vi har en stor chance i kampen, og det skal vi faktisk score. Det er Mason Mount, der har en friløber mod 1-1 mod Pickford. Skal vi score på, så kunne det måske være, at kampen er blevet anderledes, men ud over det, så ja, vi har en chance i starten, og ellers... Så jeg husker, om vi har andre chancer rigtigt i kampen. Så ja, alt i alt vil jeg sige, vi sad lidt og snakkede i starten af episoden om, at jeg skulle tage at sætte den op på legendarisk. Jeg tror, det er rigtig, rigtig fint, jeg ikke gjorde det. Jeg føler virkelig ikke, at der er noget, der spiller overhovedet. Jeg føler ikke, formationen passer. Der er ikke nogen af spillerne, der står ud. Der er ikke en eneste spiller, hvor jeg tænker, wow, ham der, han har noget. Det er bare sådan et helt hold, der skal fungere. Vi bliver udspillet på samtlige punkter. Altså, vi skaber ikke noget. Alle vores, ja, vi kan så sige, nogle bullshit-mål, vi lukker ind, men det hjælper jo ikke på det heller, kan man sige. Det er ikke, fordi det er nogle gode undskyldninger overhovedet, fordi det er det ikke. Jeg kan mærke, at jeg skal forbedre mig her. Jeg har godt nok heller ikke spillet FIFA i lang tid. Det er det første gang, jeg spiller FIFA, siden jeg optog sidst Kongerne af Premier League. Og sidste gang, jeg spillede FIFA før, det var sidste gang, jeg tog Conor Premier League. Basically, jeg spiller kun FIFA, når jeg tager Conor Premier League. Og det er måske heller ikke så smart. Så jeg føler, jeg burde virkelig lige op mit game her. Fordi ja, vi skal heller ikke ende op som Chelsea i virkeligheden. Hvor vi fik en god sæsonstart, og nu taber vi alle vores fucking kamp på stribe. Det skal vi ikke ud i, så jeg skal nok lige op mig, det lover jeg. Men for nu, så tror jeg, det er meget godt, vi holder den på verdensklasse. Måske endda sætter den ned på fucking professionel. Oh my god. Det er forfærdeligt. Det er for dårligt af mig. I'm sorry. Det skal nok blive bedre. Det er ikke godt nok. Anyways, igen fordi vi tabte, så prøver vi at stille op til interviewet her, for at se, om der kommer nogle andre spørgsmål på banen. Jeg tvivler. Nu må vi se. Første spørgsmål. Chelsea taber endelig, og Steam som ubesejret er slut. Stadig ubesejret, men... fuck det. Hvad tænker du om... det var fint, så længe det varede, vi skulle have fortsat de gode takter. Det var bare et spørgsmål om tid. Det kan man sige, det var det. Også selvom vi stadig ikke var ubesejret, så var vi stadig på en... vi var på en steam af ubesejret, fordi vi tabte den første kamp i sæsonen, og siden der har vi faktisk ikke tabt. Så det kunne jo ikke være for evigt. Vi tager de næste kampe en enkelt kamp ad gangen, og det synes jeg også er et fornuftigt nok svar igen. Ja, nu har vi tabt, nu har vi prøvet det igen, så nu er det bare om at sørge for at grind resultaterne ud, i stedet for at tro, at vi bare kan gå på vandet. Man kan vist roligt sige, at det var en svær kamp. Hvor gik det galt i dag? Overalt. Jeg tager det på min kappe. Jeg er ikke sikker, vi fulgte ikke det taktiske oplæg.
Jeg tager det på min kap. Vi starter lidt sløvt og kommer aldrig rigtigt at begive os. Som træner tager jeg naturligvis det fulde ansvar for det. Det er jeg også nødt til her, fordi ja, dårlig holdopstilling fra starten af, og det hjælper ikke rigtigt, da vi skifter. Man kan sige, at anden halvleg blev det 0-0, efter jeg havde sat en ny holdopstilling, men det er stadigvæk bare ikke godt nok. Desværre, så sådan er det. Chelsea var ude af stand til at score i dag og endte med at tabe sikkert. Hvad gik galt? Det vi lige har svaret på. Oh well. De spillede bedst. Vores indsats blev uacceptabel. Vi fandt aldrig vores eget spil. Jeg føler, alle tre svar her giver mening. De var klart bedst. Det var sådan, de udspillede os fuldstændig. Vi gav overhovedet ikke nogen indsats. Der var ingen fight, ingen passion, som man siger. Og vi fandt aldrig vores eget spil, literally. Altså, vi spillede på deres præmisser. Det var deres spil, vi spillede. Vi kunne ikke få noget til at fungere overhovedet. Så alle tre. De spillede bedst, synes jeg, at vi går med, fordi så vi giver ikke for meget, vi kommer ikke ud og sådan og snakker negativt om os selv, og plus vi giver egentlig bare sådan god støtte til modstanderen. Det er også god stil lige at kunne gøre efter en kamp her, hvor vi taber 2-0. Resultatet taler sit tydelige sprog. Everton var det bedste hold, vi må forbedre os på næste kamp, og det er selvfølgelig også helt fair at sige det. Som I kan se, så har vi næste kamp en udebanekamp mod Valencia her, hvor vi er basically sikret at gå videre i Champions League. Det her er bare et spørgsmål om vi bliver etter eller toer. Og jeg vil sige, det er nok vi bruger den kamp til her. Nu skal jeg se, om jeg husker det næste gang jeg optager. Men jeg kunne godt forestille mig, at jeg vil bruge den her kamp på at teste min trup ud. Prøve noget, måske noget nyt, sætte nogle andre slags taktikker, instrukser osv. Måske prøve en anden holdopstilling, både formation og med spillere osv. Se om der er noget, vi kan få til at fungere, fordi igen, det er lidt en fri kamp det her, fordi vi kan godt sådan set tåle at tabe. Jeg har ikke noget imod at blive toer umiddelbart, fordi vi kommer nok til at møde en svær modstander ligegyldigt hvad i næste runde af Champions League, så det er det, jeg tror, vi kommer til at gøre i næste kamp. Men det bliver dog også først i næste episode, fordi for nu var det altså det for den her episode her. Som ved, så kører jeg kun 2 kampe per episode, og det er selvfølgelig også det, vi fortsætter med her. 2 kampe, begge to. Jeg vil sige, den ene var meget tæt resultatmæssigt, men i begge to blev vi faktisk direkte udspillet fuldstændig på banen. Der var ikke noget at komme efter overhovedet. Det skal oppes, og det lover jeg, at jeg vil gøre så meget jeg kan for at få fikset til næste episode. Udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi ligesom alle sammen, hvis I har en ny video, så glem endelig at gå ned og smide like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.